så indrøm, at vi måske er enige. Altså, hvis du koncentrerer dig lidt mere om at sige det, du egentlig mener, med meget korte sætninger, så kan vi være meget enige. Men lad være med at lave det om til noget andet. Men er du ikke enig i, at der er folk, der udøver selvcensur? At der er folk, der er blevet angste for at udtrykke deres mening? Det hedder at komme fra et hjem, hvor man har en fornemmelse, situationsfornemmelse. Jeg synes, de der tegninger var helt i skoven. Det er noget andet. Det synes jeg slet ikke. Jamen, helt absurd. Men det er en anden diskussion. Men det er da ikke et hjem, hvor man har situationsfornemmelse overhovedet. Vi har et hjem, hvor man kan se storheden i en anden, fostre storheden, fostre kunsten, fostre fantasien, fremtidens produkter. Kan sgu ikke gå rundt langs panelerne og begynde at blive bange for resten af verden. Nu er du lidt ud over stepperne, tror jeg. Nej, men det er dig, der kan følge med sig. Nej, ja, måske. Det er jo